det er også, hvis der er et eller andet problem, man ikke ved, hvordan man kan løse, så kan man også bede om det, og så kan der på den måde være, at man møder nogle mennesker, eller man møder en bog, eller hvad det nu kan være, et eller andet, man oplever i livet, som kan være en hjælp videre frem. Men det er jo en selv, der skal finde ud af det. Det er jo ikke sådan, at det i stedet for, at man tænker selv tværtimod, så er det en støtte i ens proces med at tænke og være selvstændig og tænke og føle og være del menneske. Og så er det jo altså tilgivelsen igen. Og det er jo igen, som jeg sagde før, at igen hænger den sammen med skelnævnet, fordi man kan jo godt tro, at man har tilgivet, men det har man måske i virkeligheden slet ikke. Men det er jo godt at vide, at det er den retning, det går. Man kan jo også sige, at hvis man har lyst til at hævne sig, så er det i hvert fald et punkt, hvor man kan sige, at man, der er et eller andet, der er klogt at kigge på det. Det var ordene.